Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg andel i min showcase for The Sims 4 Gymnasieår, og inden vi helt op i gang med videoen, så skal jeg altså lige sige, at den her video er i samarbejde med EA Creator Network, da de har givet mig en pakke til den her, eller da de har givet mig en kode til den her pakke før tid, så jeg så kan lave den her video til jer derude. Så ja, hvis I gerne vil se, hvad der er inde i Creative Sims, så har jeg et link, op i kortet heroppe, hvis I gerne vil se den video. Der er rigtig mange pæne ting inde i Creative Sims, så det synes jeg faktisk, I burde gøre. Og ja, jeg tænker bare, at vi går i gang med at se, hvad der er inde i byg, fordi at der er rigtig meget. Hvis vi starter ud med de første her, det er altså de her rum her, de pre-made rum. Og der har vi altså fået nogle forskellige farver i det i hvert fald, som I kan se. Der er noget brunlot, der er noget lyserødt og der er noget grønt, og indeni, der er det faktisk ret cute. Jeg kan godt lide de her. Jeg elsker de her borde. Og bordene, og sådan, jeg elsker bordet mega småt, og jeg elsker sådan computeren og sådan noget. Det er så underligt, at jeg har pakken nu. Det er så underligt, jeg har ventet på det i så lang tid. Det er så underligt. Og så har vi så en sådan master bedroom, double bedroom, vil jeg nok kalde det. Ja, med sådan en sengehimmel. Er det ikke det, det hedder? Det tror jeg, det hedder. Og en kommode, og en seng, og så videre. Så har vi endnu et bord her, og vi har et gamer setup her. Det kan man se, som I kan se. Ja, så har vi så endnu et sted, og det er endnu et rum. Endnu et sådan soveværelse er det jo faktisk. Og det er så det her, og det ligner, vi har fået en nyt trætapet. Det ligner det virkelig. Det håber jeg. Det ser mega sejt ud i hvert fald. Og ja, det er i hvert fald det her, vi har fået. Elsker døren, simpelthen elsker den her dør. Elsker gardinerne, elsker spejlet. Jeg elsker sådan alt ved det her værelse. Det ser simpelthen så sejt ud. Og så har vi fået et klasselokale. Og det er jo, giver god mening, altså. Det giver god mening, det jo er. Det pakken er jo meget mini-klasselokale, så ja. Det er i hvert fald det, vi har fået af de her pre-made rum her. Så tænker vi lige rød og grunden her, og så prøver vi altså lige at se, hvad vi ellers har fået. Og jeg tænker, hvis vi egentlig bare starter ud med... Vi starter med noget VXP, det kan vi altid starte med. Så hvis vi starter med det, der har vi fået... Hvis vi trykker på alle her, okay. Jeg vil kun lige have fat i gymnasieår. Så der har vi altså fået den her med nogle forskellige mønstre på. Eller det er egentlig faktisk de samme mønstre, det er egentlig bare forskellige farver. Så ja... Og så har vi fået de her. Dem er jeg ikke så stor fan af. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil bruge dem til. Jeg synes heller ikke, de er særlig pæne. Ja, vi har fået den her. Den kan jeg godt lide. Altså de her ternede fliser her. De er mega seje. Og dem kan vi også få i nogle forskellige farver her. Så har vi de her sten her. Det er også nogle flere fliser, som man kan bruge ude på badeværelset eller noget af den stil. Ja, så har vi endnu flere forskellige ting. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde dem her faktisk. Ja. Så har vi nogle mursten her, som I kan se, og ja, det er egentlig nogle forskellige mursten, som ja, I kan se dem. Og vi har nogle flere og nogle flere, og de fås altså lidt i de samme forskellige farver, som I kan se. Så det er så de forskellige mursten, vi har. Derover så har vi altså også fået noget nyt gulv, og ved gulv, der har vi fået et nyt gulv, men det er også fint nok. Jeg troede ellers, det var det gulv, der var. Det kan godt være, at det ikke var det, men ja. Det er i hvert fald det gulv, der er her, og det fås altså også i en masse forskellige farver. Der er det her med nogle former, og det er egentlig, fordi altså kan man så selv lave dem. Ej, hvor smart. Ej, hvor smart faktisk. Det må jeg sige, det er mega smart, det der. Wow, okay, det er sejt. Det er virkelig sejt. Og så skal man vel bare dreje den, når man sådan har lyst til det. Okay. That is smart. Det er virkelig smart. Godt. Vi går videre til døre, og ved døre, der har vi altså fået en masse nye døre. Vi har fået de her, som man altså ikke kan bruge, fordi at man skal vælge, at det er mellemhøj. Og det kan vi bare lige gøre her. Det er altså den her dør, der er her. Så har vi fået den her dør. En meget plain dør. Det synes jeg er mega fedt, vi har fået, fordi at... Hold op, har vi manglet det på en eller anden måde? Ja, elsker søsen her. Mega sejt. Så har vi fået den her dør, og det er vildt den samme dør, bare med nogle klistermærker på. Og bagfra ser den altså således herud. Så det er også meget sejt. Den her... Den dør, som man typisk bruger i skolerne, tænker jeg. Og det samme har vi fået her. Og det her betyder så bare, at det egentlig ikke er sådan elever, der kan komme ind. Og det giver god mening, at man vælger at gøre det. Så har vi altså også fået en ny dør her. Ja, den er ret cute. Og en åben dør. Så det er så de ting, vi har fået i døre. Kategorien. Så har vi fået nogle vinduer, og de her vinduer har jeg glædet mig så meget til. I forstår det, jeg glæder mig så meget til de her vinduer. De er så seje. Altså man sådan kan gå igennem dem. Det er mega fedt. Så har vi fået de her vinduer her. Ja, og så har vi fået den her, som passer til en rund væg, for vi har jo faktisk fået runde vægge i en ny opdatering, så man kan faktisk lave runde vægge. Det er mega sejt. Skal vi lige prøve at fortsætte den her. Det kan vi måske lige gøre. Og ja, så har vi fået den her. Yes, Og vi har fået den her. Og den, der er her, det er den samme som den her, bare i sådan rund. Så det er egentlig bare, fordi så har man også en version i, hvis man gerne vil have et rundt rum. Og jeg kan lige vise, hvordan det ser ud faktisk, hvis I selvfølgelig ikke selv har set det. Og skal vi lige se, så kan I se, at ser det sådan her ud. Så bliver det sådan lidt med afrundet i forhold til, hvis man for eksempel vælger den her. Så ser det rigtig dumt ud. Så som I kan se, så bliver det sådan lidt mere afrundet. Og det samme med det her. Så det er i hvert fald, det er mega sejt. Jeg synes, det er mega fedt. Mega fedt lavet. Og, okay. Godt. Vi går videre til det næste, og det er altså de her heroppe til selve taget. Der har vi fået den her. Ja. Og vi har fået den her. Så. Og den er lidt transparent. Jeg håber lidt, de fikser det, inden den kommer ud, den her opdatering, eller inden selve spillet kommer ud. Fordi den er i hvert fald sådan transparent, den her. Altså, den er gennemsigtig. Så, lad os gå videre til det næste. Og det er altså de her tagdekorationer. Eller ikke tag, hvad hedder det? Vægskulptur. Det var mig. Vægskulptur. Der har vi fået den her. Og det ved jeg ikke, det er jo også bare til skolerne, som man kan bruge til at pynte det op og så videre. Så har vi fået den her, som er til generelt også bare til pynt, men også til, hvis man gerne vil have en simmer til at klatre ned fra anden etage og så videre. Og dem har vi altså fået i en masse forskellige farver. Vil I se. Vi har fået dem i forskellige størrelser også. Og ja, de er simpelthen så cool. I love them. Og så har vi fået noget nyt hegn. Og der har vi altså fået de her jernhegn. Er det jo faktisk. Og de fås i nogle forskellige farver, som I kan se. Bum. Ja, og så har vi fået det her hegn her. Som, ja, det kan vi også bruge til nogle forskellige ting. Og så har vi fået det her hegn, og det synes jeg er så cute. Det sådan, giver mig lidt familievibes, og det, jeg elsker det. Elsker det så meget. Elsker sådan hullerne ved det, og så videre. Og det fås altså i nogle forskellige farver, som I selvfølgelig kan se. Og så har vi så nogle porte, og til selve porten, der har vi jo den her metalport, som passer til selve metalhegnet her. Og så har vi altså også den her, som umiddelbart også passer til den, der er her, og så passer den vel også bare til det her. Jeg tror umiddelbart mere, den passer til det, der er her om, ja, I don't know. Godt. Skal vi ikke lige prøve at rydde det her, fordi at det står lidt i vejen til, når vi altså lige skal kigge på de andre ting. Og ja, okay, vi har fået en ny stolpe. Og det er så den her stolpe, der er her. Og den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg kan godt lide, den sådan ser rigtig sej ud. Den ser lidt sej ud. Og ja, jeg vil nok ikke bruge det til normale hus. Kun hvis jeg bygger sådan noget som en spa eller en high school og så videre. Så har vi fået noget trappegelænder, som I kan se. Og det er egentlig bare metalgelænderet, og så har vi også fået det familiegelænder, som jeg kalder det. Og så har vi altså fået nogle nye trapper. As you see, og de fås i nogle forskellige farver. Og så får de altså også i nogle plain farver her. Og så kan jeg også lige se trappegelænderet, hvis jeg har lyst til det. Så, det er det. Og så har vi fået nogle nye stiger faktisk. Så har vi fået den her stige her, som umiddelbart faktisk passer fint til. Men nu kan jeg så ikke placere den, fordi jeg ikke har nogen rum. Men ja, den passer vist fint til de her planter heromme, så man sagtens kan have dem sådan ved siden af hinanden. Nu går vi videre til genstandene her. Hvis vi starter med det første, det er til sengene, fordi vi har fået en enkeltmandsseng her med nogle forskellige swatches på, som I kan se. Rigtig pæne swatches. Oh my god. Ej, jeg elsker den her. Så har vi fået den her, som jeg også synes er rigtig cute i nogle forskellige swatches. Oh my god. Og vi har fået den her herovre, sådan i nogle forskellige swatches, som I kan se. Og derover har vi altså også fået den her i nogle forskellige swatches. Og jeg ved ikke, jeg synes, den her ser mega sej ud. Den giver mig sådan IKEA-vibes på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der synes det. Og så har vi fået den her luksuriøse seng her. Vi har fået rigtig mange senge, og det giver også god mening, ikke? Men altså, ja. Og så har vi fået en dobbelt version af alle dem, der ligger her som enkeltmandsseng, som I kan se. Og de fås altså i de samme swatches. Så har vi fået en sexstol, og det er altså den her. Den er så sej. Altså, jeg elsker swatchesne på den, og selve teksturen på den. Mega fedt, og sådan formen generelt, ikke? Så har vi fået en bænk. Bænkvarmer til sådan high school og så videre. Så har vi fået endnu en stol her, og den matcher så godt til de her senge her. Det er simpelthen så godt, det her. Så har vi fået den her, og jeg glæder mig så meget til den her. Jeg kommer til at bruge den all the time, det ved jeg bare, og jeg synes, den er mega fed, fordi at hvis I lægger mærke til det, i den her har den ikke nogen lyskæder, men nogle af de her, eksempelvis her er der nogle lyskæder og så videre. Det er mega sejt, og jeg kan også lige se, at jeg ligesom slippede den her væk. Jeg trykkede ikke på den, men det er i hvert fald sådan en puff. Oh my god, så er lige blomsterne her på. Nu går vi lige lidt langsommere. Bum, bum, bum. Der var de. Mega cute. Og så har vi fået endnu en stol her. Sådan en lænestol. Er det ikke det, det hedder? I hvert fald bare sådan en stol til en enkelt person. Så har vi fået endnu en stol her. Og det elsker vi, de her stole her. Nu skal I se. Man kan få dem i nogle plain nogen, og så kan man altså også få dem her, hvor de altså ser lidt slidte ud, hvilket jeg synes er så sejt. Så har vi fået endnu flere stole her. Ja, så har vi fået Horsa. Vi har fået endnu en stol. Den kan jeg rigtig godt lide. Og så har vi fået endnu en stol her. Også med de der forskellige blomster. Så har vi fået den her stol. Sådan en wooden chair. Og vi har fået den her, som man kan bruge til prom. Så har vi fået den her sådan, pelsstol. Ja, jeg ved ikke lige, hvor tit jeg vil bruge den. Så har vi fået den her barstol. Den matcher rigtig meget den, der er. Er det ikke den her? Det er den, der er lige her. Ja, rigtig meget. Så har vi fået en kontorstol. Og vi har fået en gamerstol. Og vi har fået endnu en gamerstol. Og jeg er ret sikker på, at det er faktisk den her gamerstol, man ikke får, hvis man ikke har forudbestilt pakken inden den, jeg tror det er den 8. september inde på Origin. Så hvis I ikke har gjort det endnu, så synes jeg så klart, I skal gøre det. Så har vi fået en sofa. Og sofaer. I love sofaer so much. Jeg elsker den her sofa. Altså sådan, i starten var jeg sådan lidt, jeg kunne ikke lide den var sådan helt firkantet, men den er ret cool. Og vi har fået den her, som matcher rigtig meget til den her seng heromme. Og den anden stol, der var. Det her vil bare passe rigtig godt ind i sådan Solani og så videre, og også bare generelt. Og så har vi fået den her stol, eller den her sofa er det jo faktisk, sådan en rigtig familiesofa. Og så har vi fået den her, som vi kan se. Yes. Så har vi fået et bord, er det jo faktisk et helt normalt bord. Og vi har fået endnu et bord til noget prom. Så har vi fået endnu et bord her. Ja, og vi har fået endnu et bord. Vi har fået rigtig mange bord, vil jeg sige. Og vi har fået den her til prom også, til serveringsting og så videre. Så har vi fået endnu et bord, og det her bord synes jeg er lidt cute. Det er lidt cute, sådan lidt cute natbord. Så har vi fået endnu et natbord. Bum. Og vi har fået endnu et natbord. Det her natbord er ret sejt. Og vi har fået endnu et natbord. Vi har fået rigtig mange. Det kan jeg godt se. Vi har fået rigtig mange. Og vi har fået endnu et bord. Of course. Og vi har fået endnu et bord. Hovsa. Jeg trykker simpelthen på det forkerte her. Og den her synes jeg sådan er lidt sej. Den er lidt sej. Især fordi der kommer de her forskellige grafikting på. Og så har vi fået, nu skal jeg lige trykke på den rigtige. Vi har fået den her også. Den her sådan glasagtige bord her. Og så har vi altså også fået den her lidt moderne-agtige sofa-bord her. Så har vi så nogle stole, eller ikke stole, nogle skrivebord. Fordi vi har den her, som er sådan rigtig ikonisk, normal skole-skrivebord. Så har vi det her skrivebord her, som man kan bruge både i sit eget hjem, men så kan man også bruge det inde i sådan selve ens, skoler og så videre til sådan læreren. Så har vi fået den, der ligger her, som er sådan lidt mere moderne-agtig. Ja, den kan jeg rigtig godt lide. Jeg elsker sådan marmors selve printet på nogle af dem. Det er mega fedt lavet. Og så har vi så vintage skrivebord. Ja, I love it. Oh my god. Okay, I love it so much. Jeg elsker, når de sådan laver flere forskellige stilarter i en pakke. Jeg synes, det er så sejt. Eller ikke så sejt, men det er mega fedt, at de gør det. Og ja, så har vi fået den her moderne skrivebord her. Så har vi fået det her skrivebord. Jeg kan godt lige se, at vi tager lige det her først. Det er det her gamer skrivebord, vi har fået. Og som I kan se, så er der faktisk nogle LED-lys, hvis vi lige slukker her. Så kan I se, der er nogle få LED-lys, så det lyser lidt op. Det er lidt sejt. Så har vi fået det her bord. Og jeg elsker det her bord så meget. Det er småt, og det er cute. Altså, prøv lige at se, det er så småt, og I love it so much. Så har vi fået den her skuffe her, eller sådan, hvad kalder man dem? Hylder? Skuffer? I don't know. Og vi har fået endnu flere, som man sådan kan stable på hinanden, hvilket er super sejt. Og så har vi fået nogle hylder her. Det er mega sejt lavet det her. Jeg elsker det så meget. Ja, så har vi fået endnu flere sådan skabe, er det jo faktisk, som I kan se. Og dem kan man endnu engang stable, og det synes jeg er mega fedt, at de gør. Fordi de startede jo med at gøre det i Dream Home Decorator-pakken, altså Drømmehjemspakken, og synes bare, det er fedt, at de bliver ved med at gøre det. Så har vi så det her rullebord her, som I kan se. Ja, jeg elsker, når vi får rullebord i Sims. Så har vi fået et tøjstativ, og det er sådan en moderne tøjstativ. Det er ret fedt. Så har vi også fået det her tøjstativ her. Og det er sådan, endnu en gang, også lidt moderne. Så har vi fået den her kommode her. Yes. Og vi har fået endnu en kommode. Og vi har fået endnu en kommode, sådan en vintage kommode, der passer rigtig meget til de forskellige vintage farver, der ligger i det her skrivebord heromme. Så har vi fået endnu en kommode, som passer rigtig meget til selve bordet, der ligger her, som vi kan se. Og hvad har vi så fået? Hvor er vi henne? Der var det. Der har vi fået endnu en kommode. Vi har fået rigtig mange kommoder. Vi har fået den her kommode. Så har vi fået endnu en kommode her. Og det er sådan en hjørnekommode, er det ikke det? Og så har vi fået et trofæskab. Endnu en gang. Jeg vil ikke rigtig bruge det sådan i andet end high schools og så videre. Så det er egentlig fint for mig. Så har vi fået den her. Og det er sådan et karrieredagsbord. Jeg glæder mig så meget til karrieredag i min Simmers liv. Det bliver så spændende og så hyggeligt. Og derover har vi også fået en disk til genbrugsbutikken, og den ser også ret cute ud. Jeg elsker sådan, jeg tror det er stof, der er her. Det er mega fedt lavet, og jeg elsker det her. Jeg elsker disken, den er da mega cute. Og vi har fået en vask. Vasken her, I love this one. It is so pretty, it is so pretty. Så har vi fået nogle, hvad hedder så, toiletter er det jo faktisk. Sådan nogle, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det er i hvert fald toiletter, det ved jeg det er. Og vi har fået et whiteboard. Ja. Hvorfor kan jeg placere den? Således. Og vi har fået et skakbord her. Yes. Ej, jeg rigtig godt lide skakbordet her. Det er ret cute. Og vi har fået en mikrofonholder. Ja, go over. Vi har rigtig mange af dem, selv, synes jeg selv måske. Ej, jeg tror ikke, vi har særlig mange af dem. Så har vi fået den her ting her. Hvad er det? Det er noget glamourøst forfriskningsspringvand. Yes. Og vi har fået en American football bold. Ja, vi kan kun få den i en farve. Og så har vi fået det her cheermåtte. Yes, og endnu en cheermåtte. Sådan en rigtig stor en. En stjerneholdets hæppemåtte. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad er. Det finder vi ud af i min Let's Play, som jeg kommer til at lave. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget. Og så har vi fået en bubble tea-disk. Ja, sådan en te-disk er det jo faktisk bare. Og vi har fået et gymnasiepodium. Gymnasiepodium hedder det. Og vi har fået en iPad. Super duper tablet hedder den. Den ligger lige her. Og så har vi fået, oh my god, vi har fået så meget. Gud, vi har fået et fotostudie, fotoautomat, og vi har fået endnu et fotoautomat. Vi har fået en, ja, nogle forskellige butikker, det her. Det er, jeg tror, det er isbutikken og... Nej, det er de. Markedsbord til idrætsdagen og markedsbord til videnskabsfestivalen. Okay, det glæder mig til at udforske rigtig meget. Så har vi nogle planter her, som I kan se. Og vi har endnu flere planter. Og vi har et skilt her i nogle forskellige farver. Mega sejt. Ej, hvor er det sejt. Og vi har fået endnu flere klistermærker. Eller ikke klistermærker. Vi har fået nogle flere skilte, som man kan bruge. Så har vi fået det her skilt her, som også er ret cute. Ej, hvor er det smukt. Så har vi fået det her, og det glæder mig så meget til. Det tilføjer bare så meget personlighed i en simmers liv. Eller en simmers huse også bare generelt. Og det samme har vi her. Så har vi fået det her kæmpe, hvad hedder sådan noget, maleri, som I kan se. Og så har vi fået nogle flere plakater her, as you see. Og så har vi fået det her, jeg ved ikke lige, hvad man kalder dem. Så har vi fået nogle flere plakater. Ja, og vi har fået endnu flere plakater. Vi har fået rigtig mange. Ej, hvor er det fedt lavet det her. Okay, og vi har fået en formel baggrund til prom, eksempelvis. Ja. Ej, hvor sejt. Jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget til at lave mit prom også. Så har vi fået luksusindrammet diplomsæt. Ja, det er også ret cute. Og så har vi fået en op til væggen dekoration. Ja, i nogle forskellige swatches er det jo faktisk. Så har vi fået et spejl her, og jeg elsker det her spejl. Jeg elsker det så meget. Det er så sejt. Det er simpelthen så cool. Altså, prøv lige at look at det. That is so cool. Og så lyser det nok også op. Gør det ikke det? Ja, det lyser selvfølgelig op. Ej, hvor er det smart. Derover har vi fået nogle nye spejle. Okay, det fik jeg ikke lov til. Vi har fået det her spejl her. Og ja, det får vi til nogle forskellige farver. Også med nogle forskellige stickers på. Så har vi fået endnu et spejl her med nogle forskellige klistermærker på ellers. Og vi har fået nogle gardiner her. Ej, hvor fede gardiner. Finally har vi fået nogle pæne gardiner. Ja, og som I kan se, har vi også fået en masse gardiner her. Jeg tænker måske, vi umiddelbart lige putter dem her om. Det passer nok lidt bedre. Det er i hvert fald de gardiner, vi har fået. Ja, og det er de samme, bare i forskellige swatches, eller forskellige størrelser. Vi har fået den her, og vi har fået gardinerne her, of course. Det er de samme, bare i forskellige størrelser, som jeg siger. Og vi har fået de her gardiner. Dem her glæder mig så meget til at bruge. Jeg glæder mig simpelthen så meget. Og det samme er det jo med de her. De er bare mindre. Og så har vi fået de her gardiner. De er også rigtig cute. Ja, vi har fået de her gardiner. Det er det samme. Endnu en gang. Super cute. Og vi har fået de her. Og dem ved jeg ikke lige, hvor jeg kan placere, hvor man kan se dem. Det her, det er også ret cute. Og det kan man jo også bare bruge til sådan baggrund til prom, hvis man har lyst til det. Og så har vi fået en masse forskellige, hvad hedder sådan nogle trofæer her, som I kan se. Vi har fået noget American football, vi har fået noget bubble tea apparently, noget computer noget, og vi har fået noget skak. Ja, og så har vi fået en bubble tea statue. Ja, så har vi fået et skilt, og vi har fået en maskot. Gud, vi har mange ting. Vi har fået endnu en ting her. Og vi har fået... Hvad er det her? Er det noget make-up? Make-up-redskaber? Ej, I forstår ikke, hvor excited jeg er over det her. Oh my god, det er mega sejt. Oh my god, hvor freak har I bor. Ej, hvor er det cute. Stop it, that is so cute. Okay, og vi har fået en borddispenser. Ej, hvor sejt. Oh my god, og en studiestak. Og vi har fået samling af kontorartikler. Nej, hvor smart. Og vi har fået sådan et, hvad hedder sådan noget? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Hæppe megafon. Ja. Det har vi fået. Og vi har fået endnu en make-up magi, eller hvad? Oh, der var endnu flere. Ej, hvor er det sejt. Og vi har fået, ja, flere studiesteder. Flere studieting. Og nogle maskotter, så har vi fået lidt CD-afspilning, tror jeg det her er måske. Er det det? Det ligner det lidt. Det ligner i hvert fald, at det er nogle, ja, det er nogle CD'er, så er der en konsol, og der er noget. En bold er det jo. Og så har vi så nogle, hvad hedder sådan noget her? Det er rosenrøde refleksioner. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad det er, men altså, det ser ret. Oh my god, det her spejl er så cute. Jeg vil lidt ønske, at spejlet kommer for sig selv. Det ligner det ikke, det gør. Det er lidt nederen. De her ting heller ikke kommer for sig selv. Det kunne være mega fedt, hvis de kunne. Og jeg elsker de her. Nej, hvor kunne det være fedt, hvis det kom for sig selv, det her. Oh my god. Og ja, så har vi fået en kæmpe sådan bunke med noget vasketøj. Ja. Og vi har fået endnu en bunke med en masse rod. Ej, hvor er det cute. Hvis man så skifter farve på den, kommer der så andet rod? Nej, ikke rigtigt. Det er bare andre farver. Så har vi fået en skulptur her, som I kan se. Og vi har fået nogle flyttekasser. Nogle kasser generelt bare. Vi har fået nogle bøger. Vi har fået endnu mere rod. I love it. Og vi har fået det her tæppe. Oh my god, hvor er det cute. That is so cute. Oh my god. Ej, prøv lige at se tæppet. I swear, this is so good. Okay, vi har fået det her tæppe også. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg synes. Oh, okay, der er nogle cute swatches på. Det er der virkelig. Der er virkelig nogle cute swatches. Den her er ret cute. Og den her. De er lidt cute. Så vi har fået det her. Og det her elsker jeg så meget. Jeg kommer til at bruge det her så meget. Oh my god, hvor ser den sej ud. Look! Ej, hvor er den cute. Så har vi fået endnu et tæppe her. Og tæppet her, det er gigantisk. Det er dynamisk. Og ja, det får sig så også en masse forskellige swatches. Og det samme med den her. Og det er egentlig bare noget, man vil bruge til selve high school, tænker jeg, med den her i hvert fald. Så har vi fået et gymnasiebevis. Ja, vi er færdige hurtigt, apparently. Gymnasiebevis. Og så har vi fået nogle flere forskellige dekorative ting, man kan lægge op. Som I kan se. Ja, og vi har fået en pom-pom. Vækkerpeng. Oh, okay. Mit Sims var lidt weird der. Ja. Vi har fået endnu flere gymnasiebeviser til topstuderende. Og et gymnasiebevis til topstuderende igen. Så det er lidt sjovt. Hvad er det her? Nå, det er det samme. Det er bare forskellige åbenbart. Så har vi fået et skilt her. Ja, og endnu et skilt har vi fået. Og vi har fået, hvad er det her? Hvad i alverden er det her? Det er hjemmelavet galafrieri skilt. Oh my god, jeg kan ikke snakke. Og vi har brødrestervægur. That is so cute. Og vi har fået en maskotbamse ting, something. Begivenhedsbanner, gymnasie. Nej, hvor sejt. Og så kan man sådan have flere forskellige ting. Det er mega sejt. Så har vi fået de her moderne gymnastikskabe. Hov, det kunne jeg ikke trykke på. Moderne gymnastikskabe. Der har vi fået den her. Og så har vi fået de her fotobaggrunde til gymnasiet. Ej, hvor cute. Og jeg glæder mig så meget til at spille med den her pakke. Så meget. Ja, vi har fået en masse af dem. Ej, den er da lidt cute, den her. Den er da lidt cute. Og det samme med den her. Og det samme med den her. Og det samme med... Jesus, vi har fået mange. Og ja, så har vi også fået den her. Så har vi fået et moderne tøjstativ. Og det moderne tøjstativ, tænker jeg godt, man kan bruge i sådan traditionelle hus. Synes jeg faktisk også selv. Synes ikke, det er særlig moderne. Sådan jeg kan godt se. Nå, selvfølgelig. Moddyrs tøjstativ. Mig, der læser det som moderne. Ja, så har vi det kedelige tøjstativ. Som er sådan, ja, som man selv siger, lidt boring. Og så har vi fået de her gymnasieskabe her. Ja, endnu flere af dem. Og jeg tror, det er noget med, man kan sable dem her. Det samme med de her. Og det er egentlig fordi, at vi har fået nogle flere forskellige. Og det er vist noget med, at når de er en eller to, så kan man sagtens bruge dem. Men man kan ikke bruge dem, hvis de er tre, der ligger ved siden af hinanden. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Men ja, vi har fået... Hvad hedder sådan noget? Jeg ved ikke, hvad de her de hedder. Praktiske sager bag disken har vi fået. Ja. Så har vi fået blandet bolcher her. Okay. Står der vidt et blandet bolcher? Det gør der. Blandet bolcher. Vindueudstilling. Okay. Ej, hvor cute. Det er sådan til genbrug og så videre. Nej, hvor cute. Okay, så har vi fået det her kæmpe her. Jeg ved ikke lige, hvad vi bruger det til. Vi har fået en lampe. Har vi ikke bord? Jo, vi har et bord her. Vi har fået en lampe. Og vi har fået endnu en lampe her. Cute lampe. Vi har fået endnu en lampe. Oh my god. Og vi har fået endnu en lampe. Jesus. Vi har fået mange lamper. Så har vi fået de her. Vi har fået de her, så man placerer sådan ovenover ens seng og så videre. Og man kan placere det andre steder også, hvis man har lyst til det. Ja, sådan rigtig cute. Så har vi fået nogle flere lamper. De her lamper er ret cute. Jeg elsker selv formen på dem. Så har vi fået endnu flere lamper. Vi har fået rigtig mange lamper, vil jeg sige. Rigtig mange af dem. Ej, den her er så cute. Nej, hvor er den cute. Og så har vi fået, endnu en lampe her. Og vi har fået endnu flere lamper. Vi har fået rigtig mange forskellige lamper. Vi har også fået nogle til væggen. Så har vi fået... Det her, det er de der LED-stripes. Det er de her LED-stripes, som I kan se. Nu slukker alle lyser her. Så har vi fået nogle forskellige LED-stripes. Lysstripes. Og det er noget med, at man kan ændre dem inde i selve spillet, så kan du ændre farven på dem, hvis du har lyst til det. Så har vi fået nogle LED-paneler. Og de her LED-paneler, det er altså også noget, man sådan kun får, hvis man forudbestiller pakken før den 9. september. Ja, så har vi fået et gamerbord her. Okay, vi skal lige se gamerbordet. Det kan jeg da love jer for. Vi får det første gamerbord. Nå, men det er det første her. Og så har vi fået endnu et, sådan en rigtig større et. Så har vi fået en bærbar, og vi har fået et guld gamer setup. Ja, det er det, vi har fået. Og så har vi fået den her også, trådløs højtaler. Og den her højtaler er altså også en af de ting, man får, hvis man forudbestiller pakken før den 8. september. Så det er faktisk højtaleren, LED-lysene her, stripes her, og selve gamerstolen her. Så det er så de ting, man får, når man er ligesom forudbestiller pakken. Og det er 99% sikker på. Men så har vi fået tidløst guldminde. Og ja, det er sådan, den er da lidt cute, den her. Det må jeg da sige, den er da lidt cute. Og så har vi fået endnu flere af dem. Moderne begivenhedshøjtaler. Ja, og vi har fået de her højtalere, som der er inde i skoler. Så har vi fået en sådan kantine-tingling. Og vi har fået nogle skraldespande. Vi har fået en masse forskellige skraldespande. Ja. Jeg skal måske lige gøre det til lys igen. Således. Super. Så har vi fået det her, som er sultknuseautomat. Yes, det er en automat i hvert fald. Den er da lidt cute. Og så har vi fået en bogreol her. Og vi har fået endnu en bogreol. Og vi har fået endnu en bogreol. Og vi har fået... Og så har vi fået noget tøjstativ. Sådan tøj til tøjstativ. Og jeg har et tøjstativ herom, kan I se? Yes. Så vi har noget forskelligt tøj i hvert fald. Vi har det her tøj her. Jeg kan ikke forlå... Ja, vi har fået det her i hvert fald. Ja, og så har vi nogle flere forskellige, som vi kan se. Så det er egentlig dem, vi har. Og det er egentlig fordi... Jo, vi har jo også et tøjstativ her, hvor jeg lige kan placere dem. Således. Og der kan I også se dem. Så det er ret cute. Og så har vi altså fået endnu en kommode. Og ja, jeg må faktisk sige, at vi har virkelig fået rigtig mange forskellige ting i den her pakke, som jeg synes er meget brugbare. Endnu en kommode. Oh my god. Og endnu en kommode. Og endnu en kommode. Og altså flere kommoder. Oh my god, vi har fået mange ting. Oh my god, med spejlet her. Prøv lige at se den her med spejlet. That is so cool. Og så har vi fået noget skak. Så det er altså det, vi har fået, tænker jeg. Altså selvfølgelig har vi også fået nogle nye ting ind i debug og så videre, hvis man slår det til. Men det tænker jeg ikke, vi gør i dag. Det kan godt være, at vi kan gøre det på et andet tidspunkt. Men ja, jeg tror umiddelbart, at det var... Nej, vi har selvfølgelig fået lidt mere. Vi har altså den her skillevæg. Nej, hvor er den cute, den her skillevæg med nogle forskellige ting på. Ej, hvor cute. Og så har vi fået den her ballongirlande her. Så det er umiddelbart alt det, der er inde i byg. Og vi har fået tonsvis af ting. Altså, oh my god, hvor har vi fået meget. Og det er rigtig mange ting, som er brugbare. Altså sådan virkelig alle de her senge, alle de her stole, alle de her skriveborde. Virkelig godt lavet, Sims. Virkelig godt. Men det var i hvert fald selvfølgelig også det for den her video. Jeg håber, at I nåede at se med. Inden vi stopper, vil jeg rigtig gerne høre noget i kommentarfeltet, hvad I egentlig synes om pakken indtil videre. Jeg kommer selvfølgelig til at lave en let's play, og jeg ved ikke, om jeg kommer til at udgive den samme dag, som jeg udgiver de her videoer her. Det gør jeg nok, forhåbentlig. Og endnu en gang, tusind tak til EA Creator Network for at give mig en kode til den her pakke før tid, så jeg har mulighed for at lave de her videoer. Jeg er super beæret over det, og jeg er super glad for det. Men i hvert fald, jeg må meget smide et like på den her video, hvis I ikke har gjort det endnu. Det vil gøre mig super glad. Husk at abonnere på min kanal og tryk på klokken lige ved siden for at få en notifikation for en fremtidig video og upload på min kanal. Glem heller ikke at følge mig inde på de sociale medier, der er links til det hele i beskrivelsen. Så tænker jeg egentlig, der er andet at sige, end jeg selvfølgelig håber, at I får en rigtig god dag, inden vi ses i min næste video. Hej hej!